Er den åben? Hej, her er jeg så igen. Jeg kom fra at prøve at vise jer Jail i part 2 selvfølgelig. Nu vil jeg så lige vise jer rundt her. Og ja, nu har jeg så glemt at trykke der. Okay. Nu er der så godt nok lave rundt om det her Jail. Det ved jeg ikke helt, hvad hedder. Okay. Og så er der Jail her. Og der har vi fundet, der ser vi owneren, tror jeg det er. Okay, så ser vi owneren der. Og han er lige gået i fængsel. Jeg aner ikke hvorfor. Det var lidt dumt. Nu tager vi lige til Store Jail. Okay, nu har det jo rigtig på mig. Godt, så ind her, og så videre tryk. Nu har vi så i Store Jail. Okay. Her har vi Jail, og det er her man ryger ind og får noget vand at drikke og noget mad, når man ryger i fængsel. Hvad? Vand og brød selvfølgelig. Og det er det man klarer sig med, indtil man selvfølgelig rører ud af det. Jeg ved ikke hvor det er. Men det var egentlig Jail, og så jeg ved ikke, hvad var det? Hov. Ups. Ja. Ja. Okay. Vi har også købt neglelak. Okay. Godt. Nu vil jeg så vise jer de ting, jeg mangler. Ja. Og så mangler jeg også noget mere, som jeg mangler. Til split. Ja, og så skal jeg selvfølgelig lige se om det kunne være owneren gad en spliff-duel. Hvis det var han gjorde så lidt venlig. Og så ja. Nu har jeg så spliff-duellen klar. Og han tager så godt nok et par skud. Håber jeg det. Hey, det var fint din kiste til ham. Det er min kiste. 3, 2, 1. Du er kreativ. Ja. Lad os lige se, hvad ungerne vil. Hov, der døde han. Nå. Nå, det var egentlig det. Med denne her del, så tror jeg det er. Nu gik jeg så tilbage for at vise jer PvP. Jeg er på vej til. Sådan, så fik jeg vist jer næsten alt. Så viser jeg lige PvP, og så håber jeg, I kan klare det her.
Nu håber jeg. Ja, det er jeg. Så kan jeg godt lide. Her er det. Nej, jeg var på det i forhold. Nej, prøv lige. Jeg prøver lige at lave en video her. Hvad? Nu prøver han at smitte mig også. Nu vil jeg så lige vise den her bane rundt. Her har vi den her op. Den fører op i et hus med huller i. Og så er der også en bane her. Nu man så... Ja, nu leger jeg så bare lige. Jeg klarer den ikke. Jeg gider jo ikke til. Jeg vil lige vise dem det, så prøver jeg bagefter. Jeg har banen. Lidt irriterende, men svære bane. Og der gav den vist lidt møg. Nu går jeg lige til survival. Så kan jeg lige dø, og så kan jeg skrive skråstræk bag. Væk. Sådan. Så går vi tilbage. Nu går vi så den her vej for at være lidt venlige. Nu stands vi stjerne væk. Jo, og så her har vi et par skønne diamondblokke. Som ingen jeg får lov at bruge. Look. Hvad laver du? Hvad laver du? Ja, der var også kompenseret. Nu er jeg ikke gået til det her. Nå. Det var sådan set... Hvad laver du? Jeg mener, det var det hele. Jeg mener, det var det hele. Jeg har så en eller anden hul i muren, som jeg ikke aner hvorfor. Nej, jeg mener... Jo, der var en til. Wow. Klubben. Hvis jeg godt nok det. Det bliver jo så ikke staves på stort. Nu er jeg så bare lige kommet til at trykke caps lock. Wow. Klubben. Det er fordi, der var et end for meget. Den der skulle jeg ikke lige have set. Nå, så forsøger han. Nå. Her har vi så klubben. Det er her, der er selvfølgelig et gyldent æble. Det der gyldent æble 2, det er dem med guldblokke, og den anden, det er bare et almindeligt gyldent æble. Og det var egentlig det hele, så jeg håber, jeg nåede at se med. Ja, vi mangler jo åbenbart et eller andet, som jeg glemte. Ja. Det tager vi til City. Wow. Okay, sådan så vi City. Det håber jeg ikke kan lide jer. Nu går vi lige op i det her, så går sådan her. Så trykker vi O. Den der går væk med. O. Sådan. Det er så kun når man er 18, man kan gøre de der smarte ting. Nu er det godt, ja. Nu har I så. Værelsen, det er sådan nogle flotte nogle her. Og sådan her ser man. Det skal være på jorden åbenbart. Nej, I kan se, at de ikke er helt færdige. Godt sådan. Nu vil jeg vise jer klubben. Som jeg håber, mine søde venner kommer til at gøre. Eller også med lige snø.